Nu er vi i Malaga, og der er slanger her, så dem skal vi selvfølgelig prøve at finde. Jeg har stået det her for vores pool. Forhåbentlig så kommer det tilbage et stykke. Men nu er vi nede ved en udtørret flod, så forhåbentlig er der et eller andet. Nej, det er ikke helt endnu. Det er ikke helt endnu. Hvor er det her? Nej, det er ikke en udtørret flod her. Er det ikke det? Jeg tror, Jo. Det kan godt være. Ja. Der er meget skrald, så det er lidt nederen. Det er meget sundt for dyrene. Når man negligerer sin kone på ferie for at gå ud og fange dyr, og man ikke fanger nogen dyr, så kan man altid fange en blomst og tage med hjem til hende, så hun bliver mindre sur. Guys, David, han er en kæmpe taber. Han har ikke fanget noget som helst. Og det var min idé om, hvad det hedder, at gøre det der med blomsterne. Men han sidder op her video, men du ved, siger bare, han er cringe, han er en loser, han er ikke den, jeg tror, jeg er. Overhovedet ikke. Ja, dyrefanger, det shit, det er altså fake. Han køber dyrene, og han sætter dem fri lige foran sig, og så sådan, har han sådan 5 mennesker, der står bag kameraet, og så der så fange dyrene, og det hele er bare, det er stage, det er fake, guys. Det er ligesom Dr. Phil. Det er altså bare fake, ja. Status er, at vi har set en græshoppe, og vi bevæger os nu mod et sted med noget vand, forhåbentlig. Og så håber vi, der er nogle dyr der. Vi er tilbage i poolen, og så flydende i overfladen. Så fandt vi sådan en her. Den er godt nok meget død, men det er en forkylling, chikade-agtig ting. Så dem der I hører, når I er på ferie, som sidder oppe i træerne, eller hører dem på film, når der er sådan en fredfyldt scene, det er dem her. Okay, ikke noget. Fanget en anden edderkop i sit spind, den der. Ja, what? Okay. Pillede bare lidt bark af, så sad der sådan en her indenunder. Og reference, så har den altså en okay størrelse. Nu er det nat, og der ligger en privat golfbane lige her, hvor vi bor. Og det er det eneste sted, der er vand, fordi det er så tørt hernede, så de har nogle søer. Og i de søer, der er der frøer. Vi kan høre dem hele natten. Så dem skal vi lige prøve ud at fange. Men for at vi kan fange dem, så er vi nødt til at have et net. Og jeg har ikke et net med på ferie, så jeg bliver nødt til at stjæle poolenes igen. Så der er på vej ned endnu. Og så håber vi kan fange nogle frøer. Joi. Banen. Jeg kan høre frøerne. Så må vi se, om vi kan se dem. Det er ikke helt efter bogen, det her. Må vist ikke være her, men hvad gør man ikke for at fange nogle frøer? Jeg fandt en her. Se hvor lille den er. Den er helt lille. Den hopper nok snart. Jeg har brugt lang tid på at fange den her lille en. Ej, den er cute. Tænk, at den kunne lave sådan nogle høje kvakkelser. Jeg så også nogle, der var lidt større, men de slap væk. Men det er sådan, så der er faktisk... Hej så. Ja, det er fint med dig. Du kommer ud igen. Det er helt bassin af dem hernede, hvor de bare er. Men jeg tror, at jeg sætter den ud i den store her. Jeg tror også, at det er bedre for den. Ja, okay. De hopper rundt dernede, men jeg må hellere så komme væk, fordi jeg er spookt. Og lige før der var der sådan en vandstarter, der vander, som startede. Og jeg troede, det var en alarm, og jeg panikkede fuldstændig. Så ja, jeg må hellere så komme hjem. Okay. Jeg kan have spottet en kakelak her. Den er... Sorry. Ja, det er så fint. Den her måske på længde med den øverste halvdel af fingeren her. Det er også ret cool. Den tager jeg ikke lige op i hånden. Den har lige så mange bakterier på sig, som rotter har hjemme i Danmark. Så pænt nej tak. Men så fik jeg også lige se sådan en.
Moin.